her i Cavalera, og det blæser rigtig meget. Det gjorde det også i går. Vi står lidt og tænker på, om vi skal tage ud eller ej. Det blæser rigtig meget. Vi har så valgt at tage ud, og træneren har valgt at bare lægge 2 mærker op ned banen, fordi der er for meget vind til at kunne starte. Så vi skal til at hive sejlen op nu og tage ud i blæser. Nu kan vi jo se i baggrunden, de tyske sejlere, de går ud. Foreløbig ser det okay ud. Men der kommer nogle store stød. Ja. Det man kalder vistralvind. Godt med solcreme på, ikke? Jo. Tak. Så kommet ind igen efter den her lille blæsvejr. Vi har været ude i lang tid. Vi tog ud kl. 10 og nu er vi inde her kl. 1. Så det har været en ordentlig lang tur. Vi har været meget nede mange gange, men blevet bedre til at læse banen og se de her vindspring, der kommer ned og også kunne analysere dem, om det vil være en rummer og skralder, der kommer. Så det er dagens første pas og nok også sidste pas for i dag. Båden holdt. Og båden holdt. Den har det godt.